Så har jeg lavet sådan en lille skab her, som hvis... Vi skal da have en blackjack, det. Altså den her, den synes har jeg slet ikke prøvet endnu, nemlig så det. Jeg vidste, der var en whisky der. Så er det ikke andet, du bare går til den. Hvad? Skal vi lige lave en lille blackjack, hva'? Ja. Den har jeg godt nok liggende sæt hele dagen. Det hele, det er så overvældende hernede, ikke også? Og jeg har masser af smukke kvinder hængende på væggen, jo. Hold kæft, det er lækkert, ikke også? Og på en eller anden måde, der har jeg drømt om det hele mit liv. Godt er det. Jeg har prøvet at lave det lidt for min mor. Jeg gjorde bare sådan her. Du krasser. Ja. Og jeg har masser af smukke kvinder hængende på væggen. Ja. Det har jeg også lavet en lille hjemmeside om. Jeg er lidt nærsynet på det ene øje. Det er da ikke fordi det smager dårligt, bestemt ikke, men...